Ja. Så, prøv at sætte jer med fødderne i gulvet, hvis det er det. Og nu må I gerne sætte jer lidt frem på sædet, sådan så at ikke sådan så kanten lukker af på blodtilførsel, men så I sidder lidt frem på sædeknuderne her. Så lad I bare hænderne hvile ned på lårene eller knæene, hvor det nu føles fra. Og som I nu sidder der, så prøv at se, om I kan finde en let fornemmelse i kroppen. Så det, der er vigtigt, det er, vi snakker til om, at man skal sidde med rank ryg. Og hvad er det så, vi gør? Så gør vi sådan her. Okay. Det kan jeg godt se, det er fandme ikke. Så, prøv lige at viske tavlen ren. I skal ikke sidde med rank ryg. Det er ikke andet end det. Prøv at se, om I kan være lette. Så I kan have en let fornemmelse i kroppen. Så I bliver lette ligesom sådan en fjer. Hvis jeg kommer ned og pusten til jer, så fløj I væk. Altså, jeg har jo ja. Kan I få en fornemmelse af at være lette? Ja, måske bare en lille smule. Prøv at lukke øjnene. Og så stadig arbejde med den der fornemmelse af at være let. Det er virkelig bare at være let. Det skal være helt afslappet, det skal være helt blød fornemmelse, men en let fornemmelse. Ligesom om, at kroppen var fyldt med helium eller sådan en af de der lette gasarter. At fornemmelsen af, at den ligesom flyder lidt opad. Hele overkroppen. Samtidig med at fødderne, de hviler i gulvet, I kan mærke, at de er der. De har kontakt til gulvet. Og så trækker I vejret ind gennem næsen, stille og roligt, ned i maven. Så når luften kommer ud med et blødt sukker ud gennem halsen. Så kan I få en fornemmelse af, at hver gang I ligesom sukker ud, det skal ikke være noget overdrevet sukker. Det skal bare være en fornemmelse af, at når vi slipper vejret, så slipper vi vejret. At det ikke er noget, vi puster ud eller holder igen. Det er heller ikke noget, vi skal presse ud. Det handler om at slippe vejret, så begynder vi at slappe af. Jeg vil gerne lukke øjnene. Jeg vil sige imod på det. Så igen, lad vejrtrækningen komme ind gennem næsen. Stille og roligt ned i maven her. Og så bare lad det komme blødt ud gennem halsen i munden med et suk. Så kan I få en fornemmelse for, hver gang I sukker ud, og så bliver kroppen lige en tand lettere op gennem ryggen. Og også den her fornemmelse af, at hovedet bliver let. Det hviler let oven på nakken. Ligesom om en badebold, der flyder oven på sådan en helt stille vandoverflade. Det er meget let, den hviler på vand. På samme måde, så kan hovedet også hvile helt let oven på nakken. Så prøv igen at vejrtrækningen komme ind gennem næsen, ned til bugen her. Stille og roligt ud gennem halsen, mod på munden. Så begynd at mærke i det her område, maven, bugen. Når luften kommer ned, så udvider det sig ligesom en ballon, som får luft i sig. Så udvider maven så blødt. Ikke fordi vi skal presse luften dernede. Det kommer helt stille og roligt til sig selv. Og når vi slipper vejret, så er det som om det trækker sig lidt sammen. Og
Så ser vi kan få en fornemmelse, ligesom før, da vi stod forår, og vi træk vejret om i ryggen. Så vi kan få en fornemmelse af, at vejrtrækningen også kan komme om i ryggen, som vi sidder her. Så det er ikke noget, vi skal presse, og der kan sagtens være nogle spændinger, noget, der er hårdt, som er svært ved at bevæge sig. Det er ikke så vigtigt. Det er vigtigt bare at mærke det, der nu kan mærke. Og på samme måde, så vi kan fornemme, uanset hvor lille den er, der er ligesom en lille udvidelse i højre side også, når vi trækker vejret ind. Ligesom om at siden ved benene der, den udvider sig lidt ud til siden, og på udåndingen trækkes lidt sammen igen. Tilsvarende, igen når vi trækker vejret ind, kan mærke, at den udvider sig lidt ud i den venstre side. Trækker sig blødt sammen igen, og slipper det. Og på samme måde, igen når vi trækker vejret ind, så er der en blød udvidelse i området nede omkring navlen. Og det trækker sig lidt sammen, når I slipper det. Så vi kan have en fornemmelse for, at hele vejen rundt, både i ryggen, siden, foran. Men det er ikke noget, I skal presse igennem. Der er et spørgsmål om at mærke den bevægelse, der er der. Og vejrtrækningen, det er nogen, der kommer ned og udvider. Og på udåndingen, så trækker den så blødt sammen. Følg vejrtrækningen, mærke, hvordan den bevæger sig inde i kroppen, og hvordan den faktisk skaber bevægelse i kroppen. Når luften kommer ind, og noget bevæger sig, udvidet. Og luften går ud og trækker sig lidt sammen. Så stadig med den her opmærksomhed på vejrtrækningen. Så se om I kan udvide. Også til at omfatte fødderne, ligesom før. Så det er ikke fordi I flytter den fra vejrtrækningen til fødderne, men I udvider opmærksomheden, så I stadig mærker vejrtrækningen. Men også prøve at mærke fødderne samtidig med. Og mærke hver gang I slipper vejret, at der er den her bløde udånding, som er lidt et lille suk. Så er der også fornemmelsen af, at fødderne slapper lidt mere af. Fornemmelsen af, at hele fodsålen, ligesom om den bliver blød, begynder at smelte lidt ud over gulvet. Eller ud i skoen. Det kan også godt være, at fornemmelsen af, at det måske summer lidt, og kribler lidt i fødderne. Og det er rigtig fint, hvis det gør det. Så er det, at jeres energisystem begynder at vågne nu, og I kan mærke det. Den her fornemmelse af, at der er et åndedræt og noget bevægelse inde i kroppen.
give en mulighed for at mærke jeres fødder. Så se, om I kan lade den her fornemmelse af fødderne lige mærke indenfra, at den får lov at udvide sig op igennem benene. Men I også mærker anklerne. Og I mærker indenfra op igennem underbenene. Og hele tiden bare vende tilbage til åndedrættet. Vi skal ikke sidde så meget længere, så selvom kroppen måske begynder at mærke nogle steder, så selv I kan lige blive siddende lidt, hvis I er ud på det. Så I kan få en fornemmelse af, at den her opmærksomhed ligesom udvider sig op gennem benene. Helt op til knæene. I kan mærke jeres fødder, ankler, underben og knæ indenfra. Og vejrtrækningen stadig her. Sin blødhed, sin suppen. Og lad den hjælpe kroppen til den her lette fornemmelse. Op gennem hele kroppen. Så prøv at åbne øjnene stille og roligt. Prøv bare at blive siddende, som I sidder. Bare sidde et øjeblik med åbne øjne og bare mærke, hvordan det føles at være i jeres krop lige nu. Det kan godt være, at der er nogle steder, der er ømme. I kroppen ikke er vant til at sidde på den her måde. Men det er sådan set okay, så det ikke er ude. Jeg vil bare runde af med at vende tilbage til det første, jeg sagde, hvad er stress. Jeg mener, at stress det er, når vi ikke mærker vores følelser. Og vi mærker ikke vores følelser, når vi ikke mærker vores krop. Og den hurtigste og mest effektive måde til at mærke vores krop, det er at mærke vores åndedræt. Og også vi arbejder lidt med åndedræt. Og der findes en milliard forskellige åndedrætsøvelser, man kan lave. Jeg er ikke så stor tilhænger af dem i virkeligheden, fordi det forudsætter faktisk, at man kender sit åndedræt ret godt for at kunne lave nogle af de mere avancerede ting. Og det er der ikke så mange, der gør. Så det eneste, I skal tænke på, det er, I skal bare tænke på ordet suk. Det er det, vi gør helt automatisk, når vi har brug for det, når vi står op søndag morgen efter, at vi har holdt kabelfest hele natten, og ser det der råd, der ser her. Så gør kroppen sådan helt automatisk. Vi skal jo til det. Og det kan vi bruge. Det kan vi bruge helt bevidst, det der suk.